Jeg hedder Lisbeth, og jeg bor i Helsingør og er lige fyldt 60 år. Jeg er lærer, og jeg arbejder på en 10. klasseskole her i byen. Jeg har 3 børn, og den ældste, Lars, som nu er 32, han fik for nogle år siden diagnosen skizofreni. Og det er jo en meget alvorlig sygdom, som har stor indflydelse både på hans liv og på hele familiens liv. Det her er et billede af Lars og min mor. Det var før han blev syg, så det var en rigtig god dag. Lars' sygdom er kommet til at fylde rigtig meget i familien, fordi man som mor, som forældre er meget optaget af, hvad er det, der sker. Og det er rigtig, rigtig hårdt at erkende, at et af ens børn ikke rigtig kommer i gang med livet. I starten, hvor man er usikker på, hvad det er, så har jeg også været igennem en periode, hvor jeg begyndte at overveje, har vi gjort noget forkert som forældre? Har jeg gjort noget forkert som mor? Kunne vi have handlet anderledes i nogle situationer, så Lars ikke var havnet i den situation, som han står i dag? Til daglig arbejder jeg herinde på 10. klasseskolen Øresund, og det kan godt være hårdt at have et fuldtidsarbejde, når man også er pårørende, men det kan også være et helle, hvor man kan få lov til at lave noget andet, og ens tanker kan blive afledt. Og så er der også den side af det, at man trækker meget på sine kolleger, og jeg kan nogle gange have haft brug for at gå på et tidspunkt, der ikke lige passer ind i mit arbejde. Det vil sige, både skulle teste tirsdag og teste torsdag, så går der også bare lang tid før vi kommer i gang. Første år, der fortalte jeg faktisk ikke, at jeg har en søn, der er psykisk syg, fordi jeg heller ikke helt selv havde erkendt det. Og det er en meget lang proces også at erkende, at ens barn er syg, men da jeg var kommet dertil, hvor jeg sådan havde forstået, at det var det handlede om, så fortalte jeg det til en nær kollega, at det var okay. Ja. Og efterhånden valgte jeg også at fortælle det til min leder, og også til mine øvrige kolleger, så de vidste, hvorfor at jeg i nogle situationer ikke var her, eller havde brug for at gå og bare trække vejret et andet sted end lige her, fordi det var lidt voldsomt. Det var vigtigt for mig at finde en løsning for Lisbeth, fordi Lisbeth er en rigtig, rigtig dygtig lærer. Men det var også vigtigt, fordi at man også som lærer skal kunne varetage det, der er i ens privatliv. Og der fandt vi løsninger for Lisbeth, som passede til Lisbeth, men som også var forenlige med det, der foregik på skolen. Men det bunder jo alt sammen i, at Lisbeth har været utrolig åben omkring hele det forløb og det, hun står i. Så kan vi finde løsninger. For mig har det været meget befriende, at jeg kunne fortælle, at jeg har en søn, som har en psykisk sygdom. Fordi det giver en større forståelse hos mine kolleger og hos min ledelse. Og det er egentlig meget befriende, at man ikke sådan skal pakke det ind med, at der er lidt problemer. Men at de må tage mig, som jeg er, også de dage, der ikke er så gode. Så siger jeg tak for det. Det var godt. Mit bedste råd, det er, at man skal være åben om, at man har en i familien, som er psykisk syg. Det er ikke nemt de første gange, men når man først har gjort det, så oplever man faktisk, at der er stor forståelse, fordi der, hvor man er, både i familie og i vennekreds og på arbejde, og man oplever ofte, at der er jo rigtig mange af os, som har psykisk syge i vores omgangskreds. Og så vil jeg sige, at det er også vigtigt at være i en pårørende gruppe, hvor man kan lære noget om psykisk sygdom, og hvor man også kan dele det, der er svært med nogle andre, som er i lignende situation.